Ring fra Tramberg. Han har så lavet nogle store brøler indtil videre. Den her første halvleg. Brodic videre. Høj, den kommer. Kommer videre til Lobzhanidze. Flot aflevering. Ellers afslutning og 1-1. Og igen kommer det efter en kæmpe fejl for den unge Victor Tramberg. Godt sparket ind. Endelig en Randers angriber, der er cool. Lægger den bare med indersiden over ved stolpen. Sådan skal det gøres.